jag har varit så fint och väldigt tacksam för den möjligheten. Кыргызстанга салам. Мен деген бүгүн Сараптемистик клубуна деген лидерлик программасына катышып жатам. Мен өзүм деген Кыргызстандан болом. Эркин кыз атынан, эркин кыз коому атынан келип жатам. Ошонун бардык кыздарга салам айткым келген бүгүн. Анан ошо өзүңөргө ишенгиле, ошого лидерский мындай потенциалды да өстүргүлө деп айткым келет. Ошо баарыңарга салам. Bonjour les optimistes, on vous salue depuis Mihas. On vient de passer une super semaine à apprendre plein de nouveaux skills, à découvrir plein de nouvelles choses, se faire plein de nouveaux amis. Also wir grüßen euch hier aus Mihas, wo wir sehr viel gelernt haben, sehr viel getauscht haben und das dank Soroptimist und wir sind wirklich dankbar. Danke. Bonjour les optimistes de France, des bisous de Miras. On vient de passer vraiment une semaine super bien, on a rencontré plein de nouvelles personnes et surtout on a vraiment fait un travail intérieur, on a appris à se redécouvrir, c'était une super expérience. Hola, las Soroptimistas en Colombia. Los saludamos desde la Academia de Liderazgo, desde Soroptimistas Costa del Sol. Un saludo, un abrazo grande. Bom dia, Clube Lisboa. Obrigada de coração à Ana Leite e ao Clube inteiro por esta oportunidade. Sou extremamente feliz por conhecer estas pessoas maravilhosas e por ter tido a experiência que tive e continuo a ter até amanhã de manhã. Beijinho grande. Merhaba, öncelikle Soroptimist International bu güzel liderlik akademisini organize ettikleri için çok teşekkür ederim. Ardından Soroptimist Türkiye'ye beni destekledikleri ve beni seçtikleri için çok teşekkür ederim. Çünkü bu insanın hayatında sadece bir kere sahip olabileceği bir deneyimdi. Çok teşekkür ederim. Salutări de la Academia de Leadership Mihas, organizată de Soroptimist. Vă salut și vă îmbrățișez cu mare drag, dragi surori. Am avut aici o săptămână minunată, petrecută alături de niște femei minunate. Am învățat atât de multe lucruri și vă transmit și vouă această abundență și recunoștință. Mulțumesc! Γεια σας, Soroptimistri της Ελλάδας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία να είμαστε στο Leadership Academy στην Ισπανία. Χαιρετισμούς πολλούς από το χωριό Μίχας. Ήταν μια εμπειρία ζωής. Ελπίζω να το ζήσουν και άλλες Ελληνίδες. Ευχαριστώ, γεια σας. Good morning, Maria Luisa. Buongiorno, the Italian delegation says hello. Optimist Danmark. Jeg vil bare lige sende en lille solhilsen hernede på Costa del Sol. Jeg har været på et ledelseskursus nede i Mihas, og jeg må sige, at det har været en rigtig, rigtig skøn oplevelse. Jeg har lært en masse ting, som jeg glæder mig til at tage med hjem og bruge i min hverdag derhjemme i mit arbejde. Så min lille solhilsen fra den dejlige varme. Hej Soroptimist Danmark. Her kommer en lille hilsen på bagkant af, at jeg har været til Soroptimist ledelseskursus i Mihas. Det har været en fantastisk oplevelse, hvor jeg har lært en masse om mig selv og lært en masse værktøjer at kende, som jeg tænker at bruge i min hverdag fremadrettet. Også i forbindelse med mit arbejde. Derudover så har jeg jo mødt en masse skønne mennesker, som er inspirerende. Og vi har haft nogle gode samtaler, som jeg helt sikkert vil tage med mig videre. Og så er det så fedt at blive del af det her Soroptimist-netværk og lære nogle folk at kende rundt omkring i hele Europa. Så mange так for det, og god dag. Hej! Привіт усім українським сороптимісткам. Передаю вам свої теплі вітання та вдячність за те, що ви робите для підтримки жінок. Дуже рада бути частиною такого надихаючого простору жіночої солідарності. Liebe Grüße aus Deutschland. Ich bin zurück, in Gedanken immer noch ganz oft in Mihas. Es hat mir unheimlich gut gefallen. Vielen Dank für die Chance. Ich hoffe, ich kann viel davon umsetzen und es hat mir einfach auch geholfen, ein bisschen Klarheit zu bekommen. Ja, und ganz besondere Menschen kennenzulernen, mit denen ich hoffentlich noch lange in Kontakt bleiben werde. Bis bald. Tschüss. Dankjewel Soroptimisten uit Nederland. Groetjes uit Mihas en dankjewel Riek van de Vlag. Ja, Riek van de Vlag, you rock! Female Leadership Academy!